Amagerbladet søger, hvor man søger sine steder, hvor man har det godt. Ja, og det har du i dag. Ja, det har jeg. Det rigtig godt. Det er dejligt. Jeg har det rigtig godt i dag. Altså, Ja, jamen du ser også ud til... Nu kan jeg på Englandskronen og møde en af mine bedste venner. Ja. Og der får jeg det rigtig godt. Ja, så skynd dig afsted. Jeg Skynd dig, der er grønt. Der er grønt.